I dag, den 14. maj, der havde vi fornøjelsen af et besøg fra Kommunal Teknisk Chefforenings årsmøde i Billund. Gæsterne de ankom i strålende solskin, og byen tog sig rigtig godt ud. De fik en introduktion i, hvordan LAR-projektet opstod, og hvordan borgernes idéer blev udmøntet i de 9 flotte LAR-villaveje, vi har. Veje, hvor miljøet er blevet sat i højsædet, og ikke mindst et meget stor og blivende CO2-reduktion under udførelsen og efterfølgende. Gæsterne roste os alle for vores mod og vores visionære tilgang til et så stort og spændende projekt, som det er blevet til. Under vores rundtur var der meget stor spørgelyst, specielt til hvordan I alle er med til at holde vejene så flotte, velholdte og indbydende. Hejste flag er med til at forstærke det positive indtryk, og I skal alle have stor tak for jeres bidrag til at gøre det til en fornøjelse at fremvise byen. Tusind tak skal I have.